Torbjørn Olsen, du er 20 år og en ny mand i dansk golf. Nu skal du spille på Europaturen. Hvordan ser du frem til det? Jeg glæder mig rigtig meget. Selvfølgelig, det bliver stort. Jeg har prøvet det lidt, så jeg ved, hvordan det foregår derude. Men selvfølgelig, der kommer nok nogle ting bag på mig, når jeg først kommer derud. Men jeg er meget optimistisk og tror på, at jeg kan klare mig godt derude, så jeg glæder mig. Du ligger jo allerede ud i Sydafrika i december måned. To turneringer dernede. Har du været i Sydafrika før? Nej, det bliver første gang. Jeg tager derned og håber på at lave nogle gode resultater, det er helt sikkert. Men tager det stille og roligt i starten. Skal finde mit spil igen. Jeg har holdt en lille pause. Men det kunne være klart, det ville være lækkert at vinde sejr ud af en af de første to. Så er det ligesom på plads? Ja, så kan man tage lidt mere stille og roligt derfra. Nu siger du, at du har ikke prøvet det før at være i Sydafrika. Der i hele taget er der jo rigtig mange ting det kommende år, der bliver første gang for dig. Bliver det ikke en af de største udfordringer, det der med nye baner og højere niveau hver eneste uge? Jo, det bliver en udfordring, men altså, der er så meget, det er heller ikke anderledes. Det er fire runder, og det er gode baner. Altså, jeg har spillet på mange internationale baner, så jeg tror ikke, det bliver så meget anderledes. Jeg tror, det kan godt være, at det bliver lidt svært, men altså, sådan er det. Det skal bare tages op fra ned? Ja, præcis. Altså, de skal ud og lave nogle gode runder, og så få nogle gode resultater. Det. For lidt over et år siden, der var du med i Scandinavian Masters over på Barsebæk, eller Nordea Masters, tror jeg den hed, og fik et sensationelt resultat. Før det var der ikke rigtig så mange, der havde hørt om dig. Hvad var årsagen til, at du pludselig fik det gennembrud der? Det ved jeg ikke. Det er meget træning og lidt selvtillid, der kommer, og så spiller man godt lige pludselig. Men op til turneringen havde jeg spillet rigtig godt på Nordic League også, og jeg tror, jeg førte ranglisten inde der også. Ja, det var derfor, du var med overhovedet. Ja, så jeg vil sige, det kom ikke sådan lige pludselig. Jeg har spillet godt i lang tid, så. Men det var klart, så gik jeg en fantastisk runde sidste runde, og så sluttede det på en fjerdeplads, så det var rigtig rart. Men der er jo stort spring fra Nordic League til Europaturen. Ja, det er der. Men altså, hvis du spiller godt, så spiller du godt. Jeg er altid, ikke altid, men jeg har vidst, at mit spil er godt nok til at klare mig med de bedste. Hvad betød det resultat egentlig for dig? Det betød meget. Altså, det betød meget på sådan international golf. Der var mange flere, der lagde mærke til mig, og det har givet mig flere muligheder. Så det har betydet rigtig meget. Og fyldt med selvtillid fortsatte du jo på Challenge Touren, du var meget tæt på at få kortet til Europaturen via turskolen. Var det en skuffelse for dig ikke at få det? Ja, altså selvfølgelig var det en skuffelse at miste med et slag i turskolen, men altså, der gik en uge, og så var jeg faktisk glad for det og tænkte, jeg har en super kategori på Challenge Touren, og jeg bliver nødt til at bevise, at jeg kan klare mig rigtig godt på Challenge Touren, før jeg kommer ud på Europaturen, så jeg tror faktisk, det var rigtig sundt for mig at tage det over på Challenge Touren. Og det fik du så sandelig også bevist, kan man sige. Jeg ved, at du trods en flot tredjeplads ikke var helt tilfreds med din sæson alligevel på Challenge Touren. Hvordan kan det være? Nej, det er klart, her til sidst var jeg lidt skuffet. De sidste 5-6 turneringer følte jeg ikke rigtigt, at jeg fik det ud af det, som jeg skulle. Mit spil var rigtig godt. Næsten alle de sidste turneringer, så jeg følte faktisk, at jeg skulle have lavet en del flere topplaceringer. Og målet var også at vinde en af de sidste med det spil, jeg havde, synes jeg. Men overordnet set? Overordnet set er jeg fuldt tilfreds, og inden sæsonen var målet at slutte i top 20 og komme på Europaturen, og så bliver jeg nødt til at sætte nogle andre mål her hen ad sæsonen, så altså, jeg er meget, meget lykkelig for det, der er sket. Du har fået en god kategori. Der er ikke nogen re-rank. Du kan nogenlunde planlægge din sæson fra starten af. Det må jo også være betydningsfuldt for dig. Ja, det er klart. Altså, det er jo noget helt andet for dem, der er en re-ranking. De skal spille godt i starten. Men ellers så synes jeg, altså, jeg skal bevise for mig selv allerede fra start af, at jeg er god nok til det her og lave nogle store resultater. Så jeg ved ikke, jeg synes også, der er lige så meget pres på mig som på de andre. Du er en ung mand med masser af selvtillid, og det kan jeg forhåbentlig bringe dig rigtig langt. Nu satte du selv ordet målsætning. Hvad er egentlig din målsætning her for 2011-sæsonen? Jamen, jeg har lige snakket med min træner om det næsten her. Vi har sat en målsætning. Jeg skal i top 60 på ranglisten næste år, og så vinde to turneringer af målet. På Europaturen? Ja. Men så kommer du også højt op på verdensranglisten, hvor du i øvrigt er braget frem det her i sæsonens løb. Ja, lige præcis. Altså, kom ind i top 100 her, det vil være rart. Altså, der er langt til top 100. Det ved jeg, jeg ligger 160 eller sådan noget, tror jeg nu. Så der er lang vej, men man skal sætte sig nogle gode målsætninger, og det tror jeg er muligt også at nå i år. Hvordan føles det at være nummer 160 i verden, når man tænker på, hvor mange golfspillere der egentlig er?
Jamen, det er fantastisk, altså at kunne snige sig op på 160 fra Challenge-turen af. Det synes jeg er stort, så det føles rigtig godt. Du er stadigvæk en af de nye drenge i klassen, kan man sige. Hvordan er du blevet modtaget af de andre? Har du mødt nogle af Europaturspillerne? Hvordan har de taget imod dig? Nej, jeg har ikke mødt så mange af Europaturspillerne derude. Altså, jeg, på Challenge-turen, der er vi et godt fællesskab, og vi hygger os rigtig meget i år. Især Mads Wiebe har jeg haft det rigtig godt med, og vi har fulgt det sad til næsten alle turneringer og blevet rigtig gode venner, så det har været fedt. Jeg kender Søren Hansen lidt, har været på en træningslejr med ham, så håber han kan hjælpe mig lidt næste år. Hvor meget betyder det for dig at have sådan nogle, skal vi sige, mere erfarne spillere og læne sig lidt om, som nu nævner du Master, som jeg har spillet på Europaturen en del år? Ja, det har betydet rigtig meget for mig. Han har lært mig meget og givet mig meget. Håbet på, at jeg kunne give lidt igen også, men det har betydet rigtig meget. Det er også det, jeg håber på næste år, at Søren han måske kan hjælpe mig lidt. Eller nogle af de andre danskere. Torbjørn, jeg vil ønske dig alt muligt held og lykke, og tak for snakken. Jo, tak.